fra stederne. Så ja. Hvorfor er det egentlig, vi har et blandingsanlæg med alle dyrene, og jeg har hørt nogle gange, at det kan give nogle udfordringer? Jo, men det kan det. Vi har især dem med striber på hernede, altså zebraerne. De er lidt nogle bøller nogle gange, og de andre får unger. Så for eksempel de sabler, der ligger sådan helt nede i baggrunden og ligger og tykker drøv lige nu, de lide at skade andre dyr, eller ikke kan lide. Men det gør de som forsvarsmekanisme, fordi hvis man tunger steder, så de er trygge og ligger uden duft, lidt ligesom et rålam gør herhjemme. Hvis det nu er, at vi en dag er så heldige at se en næsehornsunge herinde, kommer zebraerne så også bare direkte hen til næsehornsungen, og så vil prøve at sparke den? Eller er der lidt mere, når der står sådan en 2-tons mor ved siden af? Altså, der er lidt mere respekt, men altså, den skal ikke løbe langt væk fra mor, før de lige skal prøve grænserne af. Men altså, som udgangspunkt fra stederne. Så ja. Hvorfor er det egentlig, vi har et blandingsanlæg med alle dyrene, og jeg har hørt nogle gange, at det kan give nogle udfordringer? Jo, men det kan det. Vi har især dem med striber på hernede, altså zebraerne. De er lidt nogle bøller nogle gange, og de andre får unger. Så for eksempel de sabler, der ligger sådan helt nede i baggrunden og ligger og tykker drøv lige nu, de lide at skade andre dyr, eller ikke kan lide. Men det gør de som forsvarsmekanisme, fordi hvis man tunger steder, så de er trygge og ligger uden duft, lidt ligesom et rålam gør herhjemme. Hvis det nu er, at vi en dag er så heldige at se en næsehornsunge herinde, kommer zebraerne så også bare direkte hen til næsehornsungen, og så vil prøve at sparke den? Eller er der lidt mere, når der står sådan en 2-tons mor ved siden af? Altså, der er lidt mere respekt, men altså, den skal ikke løbe langt væk fra mor, før de lige skal prøve grænserne af. Men altså, som udgangspunkt